Du har måske hørt om klimaforandringer, og at jorden har akut brug for hjælp. Det er i høj grad vores forbrug, der er skyld i det. Hver gang vi smider ting ud, producerer vi nemlig affald, som belaster jorden og klimaet. Returkampen sætter fokus på genanvendelse og inviterer jer til at finde på idéer til, hvordan vi kan blive mestre i det. Genanvendelse er for eksempel at aflevere gamle materialer, så de bliver smeltet om til nye ting. Så hvordan bliver vi bedre til at passe på jorden? Spil med, gør en forskel og bliv mester i genanvendelse.